herovre, kære ansvarsbevidste, konstruktive og medspillende ildsjæle. I har set det. I har set, at udviklingen de sidste mange år i forhold til bosætning og handelsliv kræver handling. Og tiden den viser med al ønskelig tydelighed, at kun er én ting, der er sikker. Og det er, hvis man ikke gør noget, så finder man for alvor ud af, at tingene de ikke sker af sig selv. Det, der sker i dag, det er, at vi sætter vores bosætningskampagne i gang. Vi har i forbindelse med etableringen af lokalrådet, der har vi også ansøgt kommunen om sådan en pulje omkring bosætning, og vi fik del i den pulje. De midler har vi så omsat til blandt andet at stille den her dag på benen med de arrangementer, der er nødvendige. Og så har vi også en Facebook-side, den hedder Flyt til År, og har vi postet og reklameret for byen, for ligesom at gøre opmærksom på, også uden for år, hvad det er, vi kan tilbyde af unikke ting her med år. Ja, der er jo rigtig gang i den. Man kan det må man sige, ja. Hunde, der gør, og musik i baggrunden. Ja. Altså, nu byggede vi faktisk selv et nyt hus for 6 år siden, og jeg bliver boende, fordi der netop er, byen er ikke større, end der er altid nogen, man møder, man kender, så man ikke bare en brik i byen. Vi er rigtig aktive i år. Der er rigtig mange tiltag. Så uanset hvilken sportsgren man er til, så er det lige før, der er noget, der passer ind. Og vi har i hvert fald sådan i løbeklubben, at det handler ikke om at skulle løbe. Det handler om at være sundere med sig selv. Og uanset hvad niveau, så er det godt for ens fremtid. Kampagnen er delvis finansieret, som Kurt sagde, af midler fra Innovations- og Medborgerskabspuljen. Og det gør mig selvfølgelig rigtig glad at se, at I har fået skabt nogle rigtig gode tiltag ud fra de midler, som I har fået tildelt. Ja. Jeg er Charlotte Christiansen, og jeg er formand for Innovation og Medborgerskabsudvalget i Assens Kommune, og jeg er politiker. Og i dag er jo en helt særlig dag for og besøgte for nogle måneder siden nogle midler af en af vores puljer i vores udvalg, hvor vi havde fokus på bosætning. Og lokalrådet søgte midler for at kunne igangsætte deres kampagne, hvor de sætter meget, meget tydeligt og stærkt fokus på tilflytning til år. Og der er jeg så heldig at få lov til at komme og sige et par ord og ønske dem rigtig stor tillykke med det arbejde, de nu har sat i gang. Men så sandelig også held og lykke med at lykkes med det projekt, som de har sat i gang. Nu ved jeg, at Assens Kommune har sat gang i noget lokalråd rundt omkring. Ja. Og hvor vigtigt er det, at de samler sig sammen og tager sådan nogle initiativer som i dag? Vi har netop, og det er netop også mit udvalg, der har arbejdet med lokalrådet. Selvfølgelig hele byrådet står bag, men vi har arbejdet i 1,5 år på at udvikle modellen for lokalrådet. Og snakke med borgere, med borgergrupper, med foreninger, alt for at finde ud af, om ikke at vi skulle finde en model, der gør, at vi kan etablere lokalrådet i hele vores kommune. Lige nu er vi nået langt over, at 50% af borgerne er dækket af lokalrådet, så vi er godt på vej. Og vigtigheden er jo netop, at man kan stå sammen. At man i fællesskab i et område, i et lidt større område, kan sige, hvad er det, der skal til for, at vi lykkes? Hvad er det, vi er gode til i vores område? Hvad er den gode historie for vores område? Hvad skal der til for, at vi bliver endnu bedre? Og hvordan fortæller vi den gode historie til hele Danmark? Så vi kan holde fokus på, at vi fastholder de borgere, der bor her. Fordi de er glade for at bo her, men til sandelig også tiltrækker nye og flere. Her i vores kommune, der ser det nogenlunde ud. Altså det er jo ikke sådan, at vi har en masse fraflytning, men vi har heller ikke for mange borgere, og vi har udfordringer på eksempelvis vores børnetal, der er faldende. Og for at vi kan blive ved med at have gode daginstitutioner, gode dagpleje, gode skoler, så har vi brug for mange børn. Og det er også det, der er vores fremtid. Vores allesammens fremtid. Jo ikke kun børnefamiliernes fremtid, men vores allesammens fremtid. Så vi skal have fokus på tilflytning af børnefamilier, unge, der skal have børn, men så sandelig også de midaldrende og ældre, fordi det gør, at vores samfund bliver et rigt samfund, når vi har en god blanding af aldre og sammensætninger. Men jeg læste faktisk i avisen, at der var en bedre tilflytning til de små lokale byer, ligesom over. Ja. Han 2%. Ja. Ja, et plus. Jamen helt korrekt. Og der er ikke nogen tvivl om, at det er fordi, at vi, fordi borgerne har sat fokus på den gode historie. Det er så vigtigt, at når vi er ude hos venner og familiefester osv., at vi taler positivt om det sted, vi bor og lever og arbejder, måske også. Så det går rigtig meget. Plus, at vi har jo eksempelvis i år nogle rigtig gode arbejdspladser. Og arbejdspladser gør jo også, at man arbejder der. Og måske får øje for, at det kunne være, at jeg skulle flytte til byen.
fordi at så er den ene part måske ikke så langt til arbejde, eller man kan faktisk leve hele sit liv, og ikke kun sove i en by, man både kan arbejde, bo og have sit fritidsliv. Det er en kombineret optiker, guldsmed og urforretning, og har ligget her i... Butikken er faktisk 116 år gammel her i til efteråret, og jeg har haft den i 10 år. Folk handler lokalt, og det gør de også fra vores store opland, så det er overvejende en god handelsby. Vi er faktisk lige flyttet op til de her lokaler her, lidt mere op mod midten af hovedgaden. Og før der lå vi nede på et hjørne, og nu er vi kommet herop midt i. Og det er 2 dage siden, vi åbnede, og vi er rigtig godt modtaget, så det er jo rigtig skønt. Vi har en butik, som er sådan i 2 dele, kan man sige. Vi har en garnbutik i underetagen, og så har vi en havebutik på første salen. Alt andet end planter, alt havetilbehør. Og havebutikken har virkelig fået plads herop til nu at vise, hvad den egentlig rummer. Den havde lidt trængekår i de gamle lokaler. Og hvordan går det med at have butik i sådan en lille by som år? Jeg synes faktisk, det går fornuftigt. Man bliver jo nødt til at være lidt specialiseret. Der kan jo ikke være 4 butikker af den samme slags. Man bliver nødt til at have sine nicheområder. Og det har jeg også i kraft af både garn- og havedelingen. Og så har jeg derudover også en webbutik, som har kørt i 8-9 år efterhånden. Og den hjælper jo også til, hvor vi så agerer lidt showroom for det også. Så, ja. Så man skal ikke være nervøs, hvis man er åben musik i år? Nej, det tænker jeg ikke. Ikke hvis man har styr på sin niche og styr på sit koncept. Så selvfølgelig skal det jo være gangbart, men der er stadigvæk butikker, vi mangler her jo. Altså. Hvis man gør det ordentligt, hvis man yder en ordentlig service, så kommer folk glade igen. En kunde er ikke kunden, før de har været her anden gang. Og hvad kunne du forestille dig, der er på nogle butikker, der kunne komme her til år? Jeg kunne godt forestille mig en skobutik. Det synes jeg bestemt, vi mangler. Og der kunne også godt... der er børnetøj, og der er noget voksentøj også, men der mangler måske sådan et mellem... Lidt yngre børn, eller lidt yngre dametøj i den kategori. Der kunne jeg godt se, at der kunne mangle noget. Jeg kunne også godt se noget café kombination med noget brødudsalg måske, eller nogle delikatesse. En delikatesse afdeling med økologiske specialiteter og kombinere det sådan lidt, og måske også sådan, hvor man kunne komme ned og få et slag bagammer, når man kom fra skole, altså de store skolebørn eller gymnasieeleverne. Prøv at holde dem lidt i byen og sige, det her der kan vi godt lave noget hyggeligt. Vi vil gerne vise de potentielle beboere i Aarup, at vi også er her, og at man kan lave andet end at sidde og kigge på en computerskærm eller en telefon, komme ud og nyde det gode vejr og få en masse gode kammerater. Tror I, at det er vigtigt for nogle nye tilflytter, at der er sådan nogle fritidsarrangementer i lokalområdet? Ja, det skal helst være lidt af hvert jo. Folk ved jo, der er fodbold og håndbold, men vi er også til stede for at vise, at vi også er her. Og hvad laver man, når man er spejder? Vi er meget udenfor. Vi er meget sammen med alle aldersgrupper og laver mange ting sammen med hele gruppen også. Meget med bål og ude i naturen og sådan. Er det ikke meget umoderne i dag? Jo, det er det lidt, men vi synes jo, det er sjovt, og vi kan rigtig godt lide at være her. Og hvornår kan man starte med at gå til spejder? Du kan jo starte som helt lille og til... til sidst at blive leder, så... Det spænder helt fra 5 år så op til 99, hvis man har lyst til det. Så det er for alle. Ja. Hvad er det, du er i gang med at lave der? En koldensk. En hvad? Koldensstrop. Ja, koldensstrop. En kold... En koldensstrop. Og hvad skal man bruge det til? Ja, det ved jeg ikke. Hænge op i et eller andet. Kan du andre knop? Ja, rigtig mange. Okay, du har mange mærker. Ja, jeg er ikke lige alle sammen på lige pt. Kan du fortælle, hvilke knop du kan? 4 knop, brommandsknop, hvad er det, flagknop, trompetstik, hvad er det? Der er noget med nogle knop og nogle forskellige mærker, I har på jeres tøj. Hvordan kan man få det, og hvad betyder det? Altså, på den ene skulder, der har vi så de der turmærker, som vi har været på, eller hvad er det? Okay, jeg kan ikke huske det. Men du har nogle mærker, der er her?
Hvad er det for nogen? Det er fordi, at jeg for eksempel gået 50 km. Og så har vi været vågne i 36 timer. Det er vågne i 36 timer? Og så kan man så også være vågne i 48 timer, og uden at sove overhovedet. Og hvorfor er det vigtigt, at man kan lære det? Det er ikke vigtigt, men vi synes bare, det er rigtig sjovt at kunne det, vise, at vi kan sådan nogle sjove ting. Overskride sine grænser. Ja. Og så har I nogle andre, det er knog. Dem har I hørt om. Der er nogle af dem, det er sådan nogle forløbsmærker og færdighedsmærker, og så er der nogle af dem, det er sådan nogle lidt for sjove mærker, som man kan tage og være i en sovepose 24 timer, eller sådan nogle forskellige ting. Mange tak skal I have. Jamen, jeg er faktisk lokal herfra. Jeg bor lidt uden for byen her. Jeg bor i noget her Ørsbjerg. Eller, det bor jeg faktisk heller ikke engang. Jeg bor lidt uden for Ørsbjerg. 3 kilometer uden for på byen. Når man slinger ned ad Vestergade og fortsætter ud af Ålykkevej, så er man næsten derude. Er du også den holdning, at alle skal flytte over? Ja, fandme da, ja. Ja. Så og jeg tror, at det er et rigtig, rigtig godt initiativ, de har gjort her, og de har lagt et sindssygt stort stykke arbejde i det her arrangement i dag. Det er det største arrangement i nyere tid, hvor det ikke bare er butikkerne, der sætter noget ud på fortovet. Det er jo handlende, og det er banker, det er bilforhandlere, det er håndværker, det er det hele, der er med, har ikke også. Så jeg tror, det er rigtig godt. Og jeg vil så sige, at for vores vedkommende er dybt bæret over, at vi har fået lov til at repræsentere kulturen med vores musik her i dag, det er vi rigtig glade for. Men vi har så også været med her i mange år, kan vi så sige, ikke også? Vi har jo sølvbrødre i år i orkestret, så det er 25 år siden, vi startede. Så vi er på 25 ture lige i øjeblikket. Helt tilbage i rigtig, rigtig gamle dage, før jeg fik lov til at gå til bal, der var der faktisk noget, der var det et spillested, hvor man spillede balmusik, og det hed Industrien. Og deraf det gamle navn, som er genopblomstret og taget i brug igen. Man har samlet bibliotek, lokalhistorisk arkiv, og man har biografer, og man har et fantastisk spillested, som er vildt populært blandt musikere, fordi der er en sindssygt god akustik, det er en dejlig koncertsal at spille i. Derudover er det en dejlig biograf med den nymodens teknik, hvad der nu skal til af digital lyd og billeder og det hele fantastiske sæder. Så man behøver absolut ikke at bruge en halv time på at tage til Odense og finde en parkeringsplads, og så skal jeg lige så meget den anden vej igen, når man skal hjem. Så 5 minutter, så er jeg i biografen, 5 minutter, så er hjemme igen. Og det samme, når jeg skal til nogle sindssygt fede koncerter hernede. Og har I så også spillet noget på Industrien? Det har vi ikke, nej. Fordi, nej, det er nemlig sådan, at historien er den, at i 1991, der startede vi med at spille kopimusik. Fordi før den tid, der spillede vi rundt med egen musik. Jeg spillede i andre sammenhæng, også med lokale folk herfra og sådan noget der, og vi har spillet på dengang den hedengangende Midtfynsfestival, den eksisterede, har vi spillet den en del gange også, jo, og sådan noget der. Gymnasiefester, dengang man havde livebands på gymnasiefesten, det var udelukkende med egen musik, ikke også. Men i 91, der sad vi op, og så lavede vi så danseorkester og tog ud og begyndte at spille til privatfester, firmafester, ja, foreningsfester, baller, alt. Også koncerter. Ja, vi har haft fornøjelse at spille Kongens Have i Odense også, så vi kommer vidt omkring, også i hele landet, ikke kun Fyn og Trekantområdet, men vi har nogle afstikker i det nordjyske og sønderjyske. Og en tak af Henning Stærk, han har fået lidt assistance fra en makker, der hedder Paul Krebs. Ramachang, jamen det hedder den her børnekanal jo også. Så jamen, vi kom sgu først, fordi den anden kanal her, den startede altså i 2009. Hej. She just looked up from the count, surprised that anyone would come around. Just another boring day out on the interstate highway. It's a Halloween place. Where are you headed to? Ha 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 ha!
biblioteker, det er, altså, det er jo ikke bare bøger mere. Det var i gamle dage, man sagde, at biblioteket det er lige med bøger. Det er det jo ikke. Folk kan komme ind og læse aviserne. Hvis vi ikke er her, så går de selv ud og henter dem i postkassen, og hænger nøglen tilbage. Jeg hedder Michael Poulsen. Jeg er udviklingsleder ved Assens Bibliotekerne. Og samtidig er jeg leder af Kulturhuset Industrien, som administreres af Assens Bibliotekerne. Og det bibliotek, vi befinder os i nu, det er Aarup Bibliotek, som er et af 6 biblioteker i Assens Kommune, som er spredt geografisk rundt omkring. Og det er alle sammen åbne biblioteker. Det vil sige, at man kan komme ind fra kl. 7 til kl. 10 om aftenen med sygesikringskort, hvis man er over 15 år. Det er meget sådan folkets hus. Det er et værested, biblioteket, hvor man kan få de her oplevelser, man nu har brug for, informationer, man har brug for. Og så er det bibliotekernes opgave at fylde dem ud. De her rum, som borgerne kan bruge som frirum. Er det noget, man som ansat har mulighed for at komme med forslag til, når man arbejder på et bibliotek? Ja. Jamen, altså, det er jo en politik, vi har ved Assens bibliotekerne. Der er vi alle sammen med. Altså, vi er 20 ansat til 6 biblioteker. Det er jo ikke så mange, så vi kan godt blive enige. Der skal ikke de store sværslag til, hvordan politikken skal udformes, og selvfølgelig hvad politikerne de gerne vil have, at Assens bibliotekerne skal kunne gøre. Ikke? Altså, vi laver sådan nogle kvalitetsaftaler, hedder det, hvert år, hvor vi siger, at vi har fokus på det, og det er det, som selvfølgelig læner sig op af kommunens politikker. Det kan være med altså kultur, med integration, og hvordan vi så har tænkt os at arbejde med det. Det er jo noget, vi gør hver år. Nu er vi jo på Aarup Bibliotek. Ja. Og I har stillet 4 computer til rådighed. Ja, 5 faktisk. Der står sig lige der bagved. 5 computer? Ja. Og dem kan mennesker fra gaden komme ind og benytte? Ja, det kan de. Og det koster ikke noget? Ja, altså det koster, hvis man tager et print. Og så, som det er lige nu, og det bliver så, inden den her udsendelse går i luften, så bliver det lavet om. Men der putter man så en 2 kroner for hver print i en lille boks, der står nede ved computerne. Nu bliver det så fremover, vi får et program, der hedder Print, hvor man downloader en app, som man betaler, før man kan printe. Det er sådan noget teknisk noget, men det gør, at der ikke er kontanter i bibliotekerne på den måde. Lige så vel, hvis folk har et udestående. Altså, der er nogen, der stadig glemmer at aflevere bøgerne, selvom man bare kan gå ind fra kl. 7 om morgenen til kl. 10 om aftenen. Og så går der en bøde på. Det kan man også betale på hjemmesiden. Det, som man før kunne gå ned personligt i borgerservice og få hjælp til? Det kan man få på biblioteket. Man kan bare ikke få udstedt ting, der kræver underskrifter. Der er man nødt, altså dokumentationsting. Hvis du skal have et nyt kørekort, ikke, så er du nødt til at have et pasbillede og alt det der. Det kan vi ikke klare. Men vi kan finde de formularer, der skal til, så folk kan udfylde dem, så bare gå ned direkte og så få det. Men der er altid en masse, hvordan lige med det, og hvor er det lige, hvordan er det lige, jeg skal søge boligsikring, og sådan nogle ting. Det er jo sådan nogle ting, vi hjælper med. Og så er der også mange ældre, der kommer ned og bare læser avisen. Der sidder værsted. Der sidder altid nogen, der læser avis. Ja, for jeg så, I har ikke bare aviser, I har også magasiner. Vi har også, vi har, det er alle mulige forskellige. Og dem, som man kan se her i Aarup Bibliotek, det er ikke det hele udvalget. Fordi altså, vi har et budget, ikke? Så mange penge har vi heller ikke til det. Så de er som fordelt. Altså for eksempel Femina, hvis det er sådan et dameblad, det kan stå her. Og så kan Søndags BT stå i Assens, for eksempel. Så kan vi bare få fat i det. Fordi vi har sådan en der kører en bil hver dag mellem afdelingerne. Så det, vi ikke lige har her, det kan vi så skaffe i løbet af et par dage. Så kan folk bare komme og få det her. Og vi behøver ikke være her, for de skal have det. Fordi de har jo bestilt det. Vi laver en reservering. Og i og med, at vi laver reserveringen til dem, og det kommer ind i huset, en bog, eller en film, eller et musikstykke, eller whatever, jamen så får de en sms eller en mail på, at nu er det kommet. Det har nummer der det. Så når de har lyst, så går de hen, logger sig ind i biblioteket med sygesikring, går hen på reserveringshylden, tager det nummer, de har fået at vide, det er, og så låner de bogen og går. Biblioteket har også en anden, et andet tilbud, det er, hvis man af fysiske grunde ikke har mulighed for at komme på biblioteket, så kommer biblioteket ud til en selv. Det er det, vi kalder, at bogen kommer, eller biblioteket kommer, ordningen.
Og der bliver tilknyttet en bibliotekar til hver enkelt, som så finder bøger fra, og de bliver kørt ud og afleveret, og man tager de andre med tilbage. Og så har man sådan en snak med bibliotekaren om, hvad man gerne vil læse, og om det skal være lydbøger, eller stor skrift, eller hvilke genre det skal være. Og så klarer vi det på den måde. Det er jo også sådan, at hvis man låner en bog i Vissenbjerg, så kan man... Ja, så kan de bare aflevere den her, hvis de har lyst. Altså, vi har sådan noget, der hedder flydende bogbestand. Altså, hvis der er en, der bestiller en bog, hvis de bestiller den her bog nu i Assens, så ryger den til Assens. Og når den bliver afleveret i Assens, så bliver den stående, indtil der er en anden afdeling, der har brug for den. Men altså, vi laver mange andre arrangementer, både for børn og voksne. Altså, vi har en arrangementsgruppe. Jeg kommer lige fra et møde med en arrangementsgruppe, som vi koordinerer med kommunen, med teater for børn. At vi koordinerer med kommunen. For voksne, Rit Bjerregaard kommer til Glamsbjerg i september, for eksempel. Vi laver bog og film. Det er for læsekreds i kommunen. Hvis man har læsekreds, så fire gange om året, så anbefaler man, at man læser en bestemt bog. Og så bliver man inviteret hernede på industrien, og så viser vi filmen, som bygger på den bog. Og så bagefter så er der så gensidig snak om den her film og bog, og hvad var nu bedst, og så videre. Og der kommer folk fra hele kommunen til Aarup. Alle læsekreds, de kommer. Og der er sådan mellem 50-70 hver eneste gang. Ja, altså nede i kælderen har vi jo undervisningsrum, blandt andet. Der er galleri nede i kælderen her i år, fordi det er industrien. Der er galleriforeningen, som er en del af industrien, de holder sig inde i kælderen. Og lige nu er der udstilling dernede, og den skifter hele tiden. Og jeg bor her i år, så det er jo sådan lidt sjovt at få lov til at udstille netop i den by, hvor jeg bor. Jeg har udstillet mange andre steder, men det er første gang her i min hjemby. Det har jo mest indtil nu været landskabsbilleder af forskellige art, hvor jeg eksperimenterer lidt med nogle gange, at det er meget naturalistisk, og andre gange lidt mere abstrakt. Jeg prøver hele tiden noget forskelligt, og i øjeblikket der har jeg en gang med at være abstrakte mennesker. Men de passede ligesom ikke rigtig ind i den her udstilling, så den har jeg ikke været. Melder jeg også mange gange efter fotografier, som er fra Færøerne for eksempel. Jeg har aldrig været på Færøerne, men synes også, at den natur er meget fascinerende. Men altid det der med, at hvis det er tæt på dig selv, så betyder det rigtig meget. Ja, jeg gik jo på efterløn for 6 år siden. Vi er en af glaspigerne Jette, hun bor på en nedlagt ejendom. Og der har vi fået en længe i en gammel svinestald, hvor vi har indrettet vores værksted. Ja. Så der bruger vi mange timer over og alle kreative og finder inspiration fra her og der. Og hvordan, det er jo helt fantastisk, hvordan får I varmet glasset op? Jamen, vi har en tilformulet indkøbt ovn, som for så vidt både kan brænde glas og ler, men vi bruger den så kun til glas, som varmer det op til 800-900 grader, noget eller andet. Hvordan får man den idé at lave glaskunst? Vi startede alle fire med faktisk at gå hos en glaskunstner i Middelfart, og var hos hende nogle gange, og syntes simpelthen, det var for sjov. Helt fantastisk morsomt, simpelthen underholdende at prøve. Og så skulle hun skifte ovn, faktisk, den her glaskunstner, og så kiggede vi på hinanden og sagde, det måtte vi prøve. Og så havde vi det her lokale, hvor vi tvang vores respektive herrer til at støbe gulv i svinestallen. Og så har vi så indrettet det her glasværksted. Og hvad er det for noget glaskunst, I laver så? Jamen altså, det er faktisk hos alle, det er reliefer, vi laver. Altså flat glas, hvis vi kan sige det sådan. Og så er det jo så, at vi kan sætte det på bruge nogle stålveje og nogle kovertråde. Det er sådan, alt det, før vi lige finder på, at få en inspiration sådan for naturen, eller man har måske set et billede, eller
lige pludselig får en idé til noget, så skal vi prøve det. Er det første gang, vi udstiller? Nej, vi har faktisk udstillet her tidligere. Blandt der var andre kunstnere også, så det var sådan både med keramik og billeder, og så også glaskunst sådan i mindre formater. Og hvor vigtigt er det at have sådan et sted, hvor man kan udstille sådan her i år? Altså nu er det jo for sjovt, det vi laver, så der er jo ikke nogen af os, der lige præcis lever af det jo, så vi synes det er sjovt, og selvfølgelig også en det er sådan dejligt, at der er nogen, der lægger mærke til, hvad vi laver, men det er sjovt og spændende for os, men det er ikke noget, vi går ikke ud og siger vores job op for. Men nu vil jeg håbe, at I må få en rigtig god udstilling, og I andre må få en god oplevelse. Industrien har arrangeret sådan et singer-songwriter-show, hvor vi har fået lov til at spille, min guitarist og jeg. Så lige her udenfor, der spiller nogle af de sidste kunstnere, og vi har lige spillet dernede. Meget stille arrangement med, jeg tror vi er en 6-8 kunstnere, der får lov til at spille. Vi håber ved Musikforeningen, at når vi laver sådan et arrangement, så går man også en tur ned gennem byen og ser, hvor skøn by vi har. Et håb, det er jo så, at vores indbyggertal, det også skal stige. Men det er ret nyt det her, altså jeg har kun lige lavet en EP med 4 numre og har fundet et band, og jeg tror vi har spillet 4 jobs. I alt 4-5 jobs. Så det er ret nyt. Men altså, og jeg er min egen manager og sådan noget, så jeg er jo nødt til, at det er mig, der skaffer jobs. Og jeg har selv skrevet til industrien, fordi jeg vil være opvarmning for nogle af de der fede bands, der kommer her. Men altså, det havde han ikke lige noget. Han kunne give os det her, så han foreslog singer-songwriter-sættet her. Så det sagde jeg da ja til. Ja, er I klar til fest? Ja! Er I klar til rigtig fest? Skal vi så ikke lade Jakob Sveistrup tage over nu? Og så skal I love mig at trække alt det musik ud af ham, I kan. Ik? Vi skal have festen til at bevæge så lang tid som muligt. Tell me what to do.